Ej, hvad fuck? Og der er 3. De løber bare rundt katten efter musen herovre. Nej, jeg antiklæder ham. Er på mig? Jeg gætter, jeg var ikke ham, han ramte. Jamen. Der er folk på os. Jeg blev lige fucking tagget med en lille imellem. Og jeg prøver det her. Du kan ikke bare have den rundt for væk. Jo, jeg fik ham. Han er fucking mythic. Au! Kan du se mit loot lige nu, Alex? Au. Ja, den er mig. Fuck det her spil, jeg lander på den her AR-ting, altså. Det er død. Det er død. På mig? Død! Der er en under der bus, der er holy shit, der kommer. Så er død. Der er et mere. Død. Død. Her push! Død! Jeg er død. Fuck. Ind i zonen. Du er død. Altså en 20 kill anden klasse. Nej, bare hold dig. Jeg er død igen. Så jeg dipser den. Han tabte en fucking pump på roer! Ud af mit øjne. Ej, nej, han er ikke liv. Ham er den ikke. Og den ene er død, og den anden er fucking stadigvæk et liv. I guess de bare... Ja. Død. Død. Han er god. Det var ikke det værd. 7 hedder det, for fuck, jeg er så forkert. Du er død. Jo. Nej, et sekund! Det er helt slemt. Der er ikke nogen mats. Et scan, jeg ser ham igennem væggen. Du er død! Ja. Det skal man have, det kram. Jeg har ikke noget skud i. Bag mig! Fuck! Hvorfor respawner jeg ikke? Jeg er autistisk.
Jeg tror begge to, vi har den her shotgun. Ja, han ramte så fucking lort. Det gør sgu også, når jeg har A'er. Det gør jeg også med den ene finger. 82 hvid. Ja. Ej, han blev lige dræbt den anden. Rød. Noget. Vi du her. Jeg tror, det er dig, det der. Død. Nej, jeg er død. Fucking lortespil. Der sidder to lige under dig. Jamen, I guess jeg ikke ser over mig, altså hvad? Bare, nej, lad mig dø, så tager jeg mit fucking alt ekstra jeg har.